Velkommen til endnu en video på Prodigy.dk. I dag der har vi så købt Lego for 13.500, og jeg har Albi med i videoen. Vi kommer til at give alt det her Lego ud til folk, der er på stået i dag. Albi, ja. Jeg er glad for at have dig med i en video igen. Jo, jeg er glad for at være tilbage. Siden, det er et år siden, mand. Albi, hun har lavet sådan et system. Jeg ved, der er 28 poser. Yes, det vi egentlig har lavet, det er, at vi har 28 forskellige poser. Og så har vi lavet sådan nogle sadler her, hvor vi egentlig har skrevet, hvad de forskellige poser indeholder. Det kunne fx være Harry Potter Lego eller Frozen Lego. Og så spørger vi sådan lidt omkring, hvad folk egentlig er interesseret i. Så folk egentlig også selv har en indflydelse på, hvad de får. Så vi glæder os til at komme i gang, og jeg synes faktisk bare, vi skal starte. Ja da. Jeg kan se, der sidder en stor, sød lille pige derhenne. Det kan være, at vi skal starte. Ja. Hej. Kunne I tænke jer en gratis gave? Sorry? Do you want a free gift, a free present for the little one? For my daughter? Yes. Why not? So, does she like Disney or do you watch Disney movies? Yeah, she like Frozen. Frozen? Yeah. Oh, that's perfect. I think I have the perfect thing for her. So yeah, let's see. So she likes Frozen, right? Yeah. And how old is she? 5 years old. Oh, you know, that's perfect. I have some gifts for like 5+ or 4+. The number 2, which is gonna be, you know what we're gonna do? Number 7. Number 7 is right over here. Oh, there we have it! Here we have it! Oh, she's so beautiful! She has really pretty eyes. Yeah, thank you so much. You're welcome. Do you guys want to open it and see? Yeah? Yeah? Oh, how cute! Good so happens much. Your way. Thank you. You're welcome. Bye, thank guys. You, too. Bye bye. No, jeg smeltede. Okay, Lumi, jeg skal simpelthen lige spørge dig om noget. Ja. Ved du, hvad Lego det står for? Jeg ved, hvad Lego står for. Ja, ved du det? Står det rent faktisk for noget? Altså, det første, jeg tænker, fordi jeg er gamer nerd. Det er sådan, let's go. Jeg kan så sige, at det er ikke helt rigtigt. Men rigtigt. Hvis du derude ved, hvad det står for, så skriv det i kommentarfeltet nedenunder, og husk at subscribe, så kan du nemlig vinde en præmie for 2.000 kroner. Shit, og det skal lige siges, det er 2.000 kroner, så de er Lego. Yes. Yes, så subscribe derude, kommenter nedenunder, hvis du, hvad Lego det står for. Fordi det er længe siden Albi har været med, så vi finder to vinder. To vinder af 2.000. Hold op, to, okay. Lad os fortsætte her. Yes. Hej. Hvad? Vil jeg lade? It's okay. Grazie. Oh, she's so cute. It's okay. Ej, hvor cute. De har rigtig stået der og prøvet at få hende til at sige tak. Ej, jeg smelter. Nej, tre numre. En af dem bliver Star Wars'en. Okay. Hvis du kigger den rigtigt, så får du den. Okay. Det er perfekt. Er du klar på den? Det synes jeg, lyder som en rigtig god idé. I kan også begge to være med. Så får I 4 numre, og så har I et gæt hver. Om at få Star Wars'en. I er måske sammen her, ikke? Ja. Det lyder som en god idé. Godt. I får 4 numre, og kun en af dem er rigtigt, så en af dem er Star Wars. Og nu skal vi lige se, om I kan gætte rigtigt eller ej. Godt. Det første nummer, det er nummer 10. Det andet nummer, det er nummer 6. Det tredje nummer, det er nummer 27. Og det fjerde nummer, det er nummer 15. Får et gæt hver. Jeg tager 27. Du siger 27? 15. 27 og 15. Det rigtige nummer, det var nummer 15. Jo, så vinder I. Nummer 15. Sådan. Er det... Ja. Det er Star Wars. Ja, så kan du give den til Julia. Ja, selvfølgelig. Ja, er det så bare det? Det var det. I må have en rigtig god dag. Tak. 3, 2, 1. Start. Ja, jeg er retter på jer også. Er I allerede presset, drenge? Hvordan går det, drenge? Det går roligt. I gør det godt alle sammen. Du skal lidt op med røven herovre. Sådan der. Du skal egentlig også lidt op med røven. Lige præcis. Sådan der. Vi har næsten holdt 1 minut. Hvordan er nu den her sang, den går på hvad? På loftet? Ja, kom nu. Lige præcis. Sådan, det går, han smiler. Er I presset, drenge? Hvordan har de siddet? Der er gået 1 minut og 40 sekunder. Kun? 30 sekunder, så er der en af jer ude. Vi har en håndboldspiller og en, der går i fitness hver eneste dag. Der er gået 3 minutter om 5 sekunder. Bedst ud af en. For nu. Sten, saks, papir, nu. Ja. Nej! Det var godt klaret. 3 minutter og 30 sekunder. Jeg ved, du åbner den. Jeg synes, du skal åbne. Ja, det er godt sgu nok, men det var jeg synes godt. Næsten lige... Jeg synes, du gjorde det rigtig godt. Ja, helt sikkert. Kig, hvad I går glippet, drengene. Det er dog Lego. Skal jeg bare klikke? Ja, du åbner bare. Du poser, den holder du. Ja.
Oh shit, den er god. Harry Potter! Hey. Harry Potter! Harry Potter! Ja tak, ja, let's go! Hej! Hej! Kunne I tænke jer at få en gratis gave? Ja! Det vil du gerne! Kunne I tænke jer det? Ved du hvad, skal vi ikke lige finde et eller andet sjovt her? Hvor gammel er I? Må man spørge det? Jeg er 6. 6? Eller nej, 7. Du er 7 og 9. Hvad hedder I? Jeg hedder Agnes. Agnes? Jeg hedder Albon. 7 og 9. Nå, nu skal vi se, hvad vi kan finde til jer her. Kan I godt lide sådan noget som, kan I godt lide Disney, kan I godt lide Star Wars, kan I lide, hvad kan I godt lide? Lego City. Lego, ved du hvad, så tror jeg måske, at julemanden han har pakket noget. Jeg skal lige forsikre, det tror jeg faktisk, han har, nu er jeg er ret sikker. Jeg tror, at jeg vil give dig en nummer 12. Kan du måske finde nummer 12, Louis? Yes. Og hvad kan du godt lide? Så du kan får godt du lide, lige den her. Kan du godt lide Friends? Bare, ja, ved du hvad? Det tror jeg faktisk, jeg har noget af. Nu skal vi få dig til at åbne lige om lidt. Og nummer, kan du finde mig en nummer 1? En nummer 1? Så det var nummer 1 og nummer 12, ikke? Ja. Vi måske åbne gaverne. Bare sådan, så kan I se, hvad det er selv. En Ocean. Lego City Stunt. Mm-hmm. Og så en lille pakke. Øj, hvad er det herovre? Det er Lego Friends. Friends. Var det lige det, I kunne bruge? Ja. Ej, hvor godt. Ej, hvor heldigt, der lige var det. Selv tak. Glædelig jul. I må have en rigtig god dag. Tusind tak. De er heller ikke med at bygge Lego nu. Ej, hvor cute. Hej, hej. Må vi stoppe jer? Kunne I tænke jer en gratis gave? En gratis gave? Ja, jeg tænker ikke. Det kunne I godt. Ja. Ja. Det kunne de da godt. Vi har lidt Lego at give jer med, så... Men altså, jeg ved ikke, er der noget bestemt, I godt kan lide? Kan I lide sådan noget Disney, Spider-Man, Star Wars? Eller har I bare lyst til at prøve lykken og bare prøve at tage en gave selv? Hvad kunne I tænke? Star Wars? Eller... Ellers kan jeg se Disney? På en seddel. Disney. Tror, Disney. Ved du hvad, jeg finder lige min seddel her. Det er måske lidt nemmere så. Vi har nummer 16, som er Disney. Disney? Ja, 16. Hvem kunne her? Godt tænke sig nummer 16? Det var en lille gave til dig. Ja. Tak. Vil du åbne? Du må gerne åbne den. Wow. Prøv at tage den op her. Skal jeg lige åbne det her? Hold da op. Det var lige noget for dig. Er det en, du skal hjem og bygge? Det er det. Sådan. Tusind tak. Selv tak. Kunne altså, I tænke... Altså, der godt kunne tænke sig sådan noget teknik. Jamen teknik, altså vi har da noget med lidt biler eller sådan lidt Star Wars, hvis det var. Nummer 23, den ved jeg lige, hvad er, så jeg ved ikke, om du har lyst til at åbne den og se, hvad der er i den. Ej, hvor fedt. Tak. Selv tak. Der er en, der har tænkt sig denne her. Hvad er det for et nummer? Nummer 17. Nummer 17, det er fint, så fjerner jeg dem lige. Det var nummer... Det er 23. Der er sgu mange af sådan 24 numre. Ja, der er sådan 24 numre, og så er det sådan Harry Potter jule, så den vender man selvfølgelig med igennem hele december, ikke? Tak. Selv tak. Hej. Hej med jer. Hvad hedder I? Sofus og Elise. Velkommen til. Er der noget bestemt, I går op i? Kan I godt lide sådan noget Star Wars, Spider-Man, Disney? Ja, der er godt, jeg kan godt lide sådan noget Spider-Man. Spider-Man. Jeg har faktisk en sjov idé til de her to. Er I søskende? Ja. Jamen, så tror jeg simpelthen, jeg har den perfekte idé. Har du det? Ja. Nummer 13 og nummer 14. Det er... Se, hvad vi har her. Til mig, og så kan de faktisk spille imod hinanden. Så det tror jeg faktisk er perfekt til jer. Hvilke nummer vil I gerne have? Vi har 13 og 14. Du tager den her. Kunne I tænke jer lige at åbne det? Så kan vi lige se, hvad I har fået. Og så tror jeg simpelthen, I vil blive glade for det her. Det er Super Mario Lego. Ja, det er det. Og det kan I så kæmpe imod hinanden lige. I kan faktisk kæmpe imod hinanden. Så I skal bygge jeres eget sæt, og så kæmper I imod hinanden. Ja, det kan I. Så du kan se, at de får vi forskellige ting her. Og så får I også nogle forskellige maskiner og forskellige figurer. Og så kan I faktisk kæmpe imod hinanden om, hvem der gør det bedst. Ja, tak. Ja, selv tak. Selv tak. Vi håber, I får en rigtig dejlig jul. Tak. Tusind tak. Hej med dig. Hej. Hvad hedder du? Emil. Hvor gammel er du, Emil? 9. Kan du godt lide Lego? Ja. Prøv lige at se her. Det er lige på hans jakke lige her. Det er perfekt. Hvad kan du bedst lide sådan af Lego? Kan du godt lide sådan Star Wars? Skal du lide Spider-Man? Jeg tror, jeg kan lide alt. Du kan lide det hele? Har du meget Lego derhjemme? Nej. Ved du hvad, skal vi ikke lave lidt om på det? Lad os lige se, hvad vi kan lave til dig her. Har du lyst til at åbne den og se, hvad det er, der er der i? Selv tak. Sådan der. Thank you. Damn. Nu bliver vi nødt til at spørge, hvad vi bygger. Do you build Lego?
I actually like, I was just saying to a friend, I was like, yeah, Legos are best. So, oh my god, that's perfect. Yeah. Usually we go after kids, but you are so nice telling us. So. Do you like Star Wars? Yeah, Harry Potter. Star Wars is my favorite, but I really think just give it to us, give it to a kid. You know what? You actually. I think I have a perfect one then. I have a thing. I think. Like, this actually. Yeah. Wait, where are you guys from? Are you from England? I'm from England. England. So. No way, this is dope. You see, I feel like you give it to a kid. No, that's so fine. We're so fine. We actually have a YouTube channel where we always give out. So yeah. What's up, everyone? Yeah. Subscribe to these guys. Maybe you get some Lego. If you're over like nearly 30, still fine. Oh, you don't look that. So. Ooh. That's some Spider-Man Lego, right? Woo! Yeah. Can we see it? Yeah. He likes Spider-Man, so of course. We're gonna give him Spider-Man, of course. Thank you. You're welcome. Hey, Lego. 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 Er der noget bestemt, I godt kan lide? Er der sådan Disney, Spider-Man? Du har en 4-årig og en 3-årig. Til din lillebror. Ej, hvor sødt. En 4-årig, en 3-årig derhjemme. En 4-årig, en 3-årig derhjemme. 3 og 4. Og det er det lidt lige meget, hvad det er, de får? Hun er en pige. Åh, det er en pige. Okay, så det er så måske sådan noget Frozen Disney noget. Nu skal jeg lige se, hvad vi kan gøre her. Altså Lego, hvad vi har, så er det måske sådan lidt mere 4+. Men det tænker jeg måske, hvis hun har en supervisor, så går det måske lige og lige. Ja. Så tror jeg, at pakke nummer 2 kunne være perfekt. 2, den er her. Den er der for 3. Det bliver hun glad for. Det bliver hun glad for, tror jeg. Ja, det er Disney. Disney, ja. Så tænker jeg, og personen på 4 var en, det er en dreng. Ja, han vil gerne. Han går lige Lego. Lego. Er det sådan noget Spider-Man? Snakker vi Ninjago? Og Ninjago også, ja. Ninjago. Så tror jeg, at nummer 3 vil være perfekt. Den er lige her. Mange tak i hvert fald. Der er ikke en lille ting? Jo, der er en lille ting med i posen. Ja. Det føler jeg lidt. Den kan alle være med på, uanset hvad. Alle også op til alt. Det er Lego. Rigtigt. Nice. Lego er Lego. Altså, jeg bygger stadig Lego, ikke? Jamen, selv tak og rigtig god jul. Hej hej. Kunne I tænke jer en gratis gave? En gratis julegave? En julegave her. Ja. Er I til Lego? Vi skal lige... Ja. Ja. Jamen, Alvi, finder du 2? Skal jeg lige finde det? Skal jeg finde noget random, eller skal vi lige se? Ja, det er sjovere. Vil I spændende. Hellere bare selv vælge en lille gave, eller skal jeg se, om vi har noget bestemt, I godt kunne lide? Gå efter 28'eren. Det var en lidt tung en. Kunne du tænke dig at åbne og se, hvad det er? Nu ved jeg godt, det ikke er helt jul endnu, men du må godt åbne. Hvad er det? Det er den her. Phoenix! I er fans af Harry Potter? Ja, vi er Harry Potter. Ej, så skal I hjem og bygge. Hvad er I så fan af? Er det Harry Potter? Nå, er det alle sammen Harry Potter? Ja, lige præcis! Jeg tror gerne, jeg vil have det der. Det var den, du holdt dig fast i. Nu skal jeg lige finde den. Han er voksen mand. Han styrer det selv. Ja, det. Ja, ja. Oj. Jurassic! Hey! Altså, det er sådan, jeg er stadig i byer. I må have en rigtig glad liv, når I kommer dertil, og rigtig god dag. Hej hej. Kunne I tænke jer en gratis gave? Hvad skal man? Ingenting. Nej, der er ikke noget. Ja, ikke? Vi filmer bare lige, skal jeg lige være opmærksom på, men der er ikke noget. Er det til jer, tøser? Det tænker jeg. Kunne I godt tænke jer det? Kan I godt lide Lego? Ja. Ja, ved du hvad, så er det perfekt. Ja. Altså, er I ude på juleshopping? Yes. Ej, hvor fint. Ej, hvor er det perfekt. Hvor er det perfekt. Ej. Der var lidt Disney og lidt... Hvad siger man så? Kig lige. Selv tak. Det var en dejlig ting. Ja, det var fint. Vi håber, I får en rigtig god jul og en rigtig god dag. Hej hej. Ej, hvor er det tilfældigt. Vi havde lige 2. Jeg ved godt, man ikke må dele køn op sådan, men vi havde lige 2 gaver tilbage, der var sådan noget lidt, altså lidt Disney og lidt music-esk. Og det var lige de tilfældige gaver, de valgte, så det var jo perfekt. Altså, jeg tror, de bliver rigtig glade for dem. Hej hej. Kunne I tænke jer en gratis julegave? Ja. Ved du hvad, jeg lægger lige nogle gaver her, så kan I selv vælge, hvilken en I godt kunne tænke jer. Så I tager bare, hvilken en I godt kunne tænke jer. Jeg kigger vel lige. Det havde jeg også gjort. Ja, det må jeg gerne. Ej, I vil gerne tage posen. Ej, hvor fint. Det er sådan en Jurassic Park. Ja. Hvad siger man så? Ninjago. Hvad siger du så?
Det er lidt tidlig julegave. Så kan I komme hjem og bygge lidt Lego. Nu vil lige se, hvordan han går med posen. Han står og svinger med den. Det er fucking cute. Hej. Jeg er glad, han er. No. Hej, hej. Kunne I tænke en gratis gave? Ja, det er da svært at sige nej. Ja, ikke? Er det sådan, I alle i huset bygger Lego? Nej, det er nok mest børnene. Mest børnene. Du er faktisk den første, der har sagt, du er fra YouTube i dag. Du kender os fra YouTube. Så vi har sådan den største Lego-ting. Og den tænker jeg, det er sådan en rigtig familieting. Kunne du tænke dig at prøve at tage den op og se, hvad det er? Kæmpe! Hold nu. Det er kæft herop. Ej, hvor er den sej, hva'? Det er jo næsten noget, I kan starte på at bygge nu, og så er den klar til jul, ikke? Ja, lige præcis. Og jeg tænker egentlig også, at nu ved du, at det er Prodigy-video, så du kan faktisk se dig selv på video på fredag. På fredag, der kommer videoen allerede. I må have en rigtig glædelig jul. Glædelig jul. Ja, selv tak. God dag. Hej hej. Hej hej. Kunne I tænke en gratis julegave? Ja, tak. Er I Lego-fans? Ja. Kan I godt lide at bygge Lego? Ja. Det er faktisk de tre sidste gaver, det er de sidste gaver, vi har. Så spørgsmålet er, om vi skal gøre sådan her. Hun har tre tal. Ja. Og så siger I et tal hver, og så er det det, I får, der er i den gave. Okay, ved du hvad? Den ene har ikke et tal, så jeg finder bare lige på et tal her. Vi har nummer 9, nummer 8 og nummer 7, tænker jeg. Jeg tager 8. Jeg tager 7. 9. Og 9. Hvor er I gode, at I ikke kommer op af skænden? Hvad var det, du sagde? Jeg sagde 8. Så lad os tage med den gave, og så skal du prøve at åbne den, og så kan vi se, om de andre bliver lidt jealous derovre. Ja. Vi starter lige med at se, så kan vi lige vise kameraet, hvad du har fået der. En Spider-Man Lego-sæt. Hey, let's go. Så skal I lige se den. Nummer 7, det var den her. Lad os se, hvad du har fået her. I sidder og håber på, at I får lidt listen herovre, gør I ikke? Også en Spider-Man. Hold op, okay. Og? Og så den sidste. Sidste? Ej, er det Disney? Ej, det kan jeg ikke. Nej, nu. Star Wars! Super, selv tak. Glæd jul. Hej, hej. Nå, Albi. Yes, så blev vi færdige, og det var fantastisk. Endelig at være med i en Prodigy-video igen efter så lang tid. Mega koldt. Jeg vil sige, det var det hele værd. Det var skønt at se folk blive så glade, og ja, det er sgu bare dejligt. Ja, skab lidt juleglæde, ikke? Lige præcis. Så endnu en gang, husk nu, for at være med i konkurrencen om at vinde Lego 2 gange 2.000 kroner, fordi er Lego, så skal I kommentere ned under, hvad Lego det betyder, ja. Og subscribe til kanalen. Og så ikke nok med det, lige snart vi rammer 50.000 subscribers, så begynder vi at planlægge næste Gemmelize-video. Det bliver spændende. Yes. Så tusind tak, fordi at I så med. Yes. Og ja, vi ses en gang til næste video.